Masu Antigo Primitivo. 99 point ud af... Ja. Det kunne man så ikke se på labelen. Det troede jeg faktisk, man kunne se. 99 point. Det er ikke 99 ud af 100. Det er 99 ud af 99 point. Det har den fået 2, 3, 4, 5 gange har den her fået 99 point ud af 99. Så det er altså femte år i træk. Det her det er en topvin. Og selv inde på Vivino, der er den her, den har jo scoret høj karakter. Den har også fået noget guld i Berlin. Og det er altså en rigtig premieret rødvin. Jeg har faktisk en gammel kollega, jeg ved, der fik sådan her et par flasker. Det var dyrt, fordi nu kan jeg ikke lade være med at købe dem. Jeg har selv åben besøger, man har en vinreol. Fyldt med dem her, de hænger sådan den der vej, og så er ellers bare fyldt gulv til loft med lige præcis Masu Antigo Primitivo. Og hvad er det for noget? Det kan være, du kender en Amarone-vin. Det er sådan meget kraftig vin. Så har du sådan en som den her. Den svarer lidt ned i sådan lidt en mellemting mellem Amarone og Passo. Men så til gengæld sådan lidt mere frugt, og den er lidt lettere i det. Så det er en, der stadigvæk kan gå til grillvin og sådan noget. Men her om sommeren, hvor der er lidt varmt, og det ikke behøver at være sådan helt tungt, ligesom Amarone, så er det Masu Antigo Primitivo, du skal have fat i. Det er en skøn vin, der er rigtig mange af os, der godt kan lide. Den der lidt frugtige, og så stadigvæk lige 6 måneder på fransk egetræ, som lige har en lille snært af fad også. Det er ugens anbefaling herfra.